pigsvin. Og blev gift med fucking lortebruser. Og tilspørger dig, fucking lortebruser. Vil du tage, skal du have fede flade pigsvin, som hos dig står, til din ægte mand. Ja, klart! Endelig var, skal du have herreflade dit fede pigsvin lykkelig. Og det forblev han i 3 dage. Indtil han blev slået ihjel af en S-togskontrollør. Nej, hvad? Oh my god. Wow. Med Maurice. Jeg kan ikke huske de andre. What, han lavede... Og der er sådan her. Nu skal du høre. Okay. Jeg skal tisse. Jeg skal tisse. Okay, det er en sang. Okay. Jeg tror for dig. Okay. Det var sangen. Jeg skal lige have lidt til at du ved nok, hvad jeg mener. You don't say. Det bliver godt. Jeg skal lige mærke, at jeg skal lige låse døren og lukke døren, så der ikke er nogen, der kommer ind og råber om de alarmer. Jeg skal måske også lige lukke vinduet, så jeg ikke bliver rullet af en perker lige om lidt. Okay. Nej, okay, jeg tiger stille. Okay. Ja. Jeg glæder mig. Det er gammel 15 år siden. Og tænk på, at det var det, man så. Du ved, da jeg gik i skole, Samsøgade skole i Aarhus i går. Vi havde spisepause. Vi siger, I må sætte en sang op på whiteboardet, som I kan høre, mens I sidder og spiser. Jeg vil gerne høre. Jeg vil gerne høre Ole-sangen. Kan jeg få kebab? Ole-sangen. Men har du så... Hvad hed den Ole-sangen? Den hedder bare Ole-sangen. Hvem er Ole-sangen? Nå, ingen vil lege med Ole. Ja. Ja. Jeg har allerede glemt den. Det går hurtigt, det her. Hej, velkommen til McDonald's. Skal jeg tage imod din ordre? Ja. Jeg skal have en Big Mac. Skal det være som en menu? Nej, jeg skal bare have en Big Mac burger. Skal det være en stor menu? Nej, jeg skal bare have en burger. Hvad skal du have drikke til? Hallo, hør du efter? Jeg skal bare have en burger. Det skal være en Big Mac. Jeg er ikke frisk med 2 øndermak. Nej, for fanden så er der efter. Jeg skal bare have en burger. Jeg kan ikke frisk med en McVert. Nej. Jeg kan ikke frisk med en makrel. Ej, du holder dig kraftedeme med kæft med det bedste der. Jeg skal fandme kun have en burger. Jeg kan ikke frisk med 2 maklatte. Okay, jeg skal ikke råbe så højt. Okay. Der er ikke men jeg råber det for højt. Din mik, det krasser af. Wow. Er du gået væk? Vores følge, jeg vil ikke lege med Ole. Han er bare slem fyr. Nej, Markus, vent. Markus. Vent. Nej, Markus. Han drikker bare ned for at lege der og gas. Og når han er Markus! Markus, din mik dør. Jeg kan ikke høre dig. En gang, der var Ole min allerbedste ven. Nu må jeg aldrig lege med ham igen. For min mor, hun synes bestemt, han var en bisse. Da hun hørte ham... Hvad? Hvad sagde du, Ole? Da han sås til en fest uden fisse. Okay.
Jeg vidste ikke, sådan noget plejer at være til en fest. Det har jeg aldrig oplevet. Han drikker bajer, sniffer lighter og gas. Han rigtig hygger sig, så ryger. Det er jo faktisk bare Isak, det her. Altså, let's be honest. Ja, egentlig. Isak er Ole. Jeg ved, at han sniffer lighter gas. Jeg ved, hvem New York, det er det, han hedder. Han har altså også nogle... Ja, ham kender du godt, gør du ikke? Ham der er den gode gamle YouTuber. Og han forsvandt bare. Ja, lille fede og den store fede fucking vandpyt. Det er fandme godt. En billig blå mand på strøget, Megamind. Hvad det den hedder? Dengang jeg var trækkerdreng til søs. Ja, hvad var du? Alle mand på dæk. Markus. Når du laver det, kører du så mens det sker, sådan, kan jeg køre videoen imens? Altså muted. Det kunne være sindssygt, det er. Ved du godt, hvor svært det er at lytte på, hvad det siger, og så sige det på samme tid? Jeg er sikker på, at halvdelen af ordene siger jeg rigtigt. Det er en del af charmen. Jeg siger dig, det bliver sindssygt. Du siger bare nu, når du starter videoen. Okay, helt fra 0, 3, 2, 1. Det bliver lidt af en hægtig tur for en lille kattefamilie her i Danmark. Nu skal jeg nemlig ud og sejle stærkt. Vi har en skrubledelig far. Jeg vil gerne have fisse. Du er selv forvirret, onkel. Magneolie. Vent lige, hvorfor? Det er da overhovedet, det er ikke den samme. Hvad er det, jeg har fundet? En billig blå mand på strøget. Er det ikke den? Ej, jeg hører lille fede og den store fede fucking vandbyt. Jeg er på Megamind. Vi skal lige lille fede og den store fede fucking vandbyt. Fair nok. Okay, så prøver jeg bare igen. Det gik ellers super godt. 3, 2. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Space. Det bliver lidt af en hektisk tur for en lille kattefamilie her i Danmark. De skal ned og sejle stærkt. Vi har en skrub. Okay, det er ligesom at rap det her. Jeg snakker fandme hurtigt. Forfra. Okay. 3, 2, 1. Det bliver lidt af en hektisk tur for en kernefamilie her i Danmark. De skal nemlig sejle stærkt. Vi har en skrubledelig far. Jeg vil gerne have fisse. Den totalt forvirrede onkel. Magneolie. En streng stiv stød af en kaptajn. Hvad sker der? De spiller ikke mindst dig en lille psykopat, men det er blevet psykopat. Luk nu af, det er en fucking kærling. Det er sat nemme fragt. Skal du ikke lave episk? Lille fede og den fede fucking vandpytte. Jeg har skrevet brev til jer. Hvad? Du ligger lige ude på toilettet, når du er færdig. Papiret ikke. Jeg fik snart træet den her gang. Intoxication. Lyt til bølgerne, mærk vinden. Ja, det sejt minder mig om mine unge dage. Nej, dengang jeg trækker drengen til søs. Hvad var du? Alle mand på dæk. Hej, kaptajn. Vi sætter kurs mod den lille ø og skrald derover. Hvorfor det? Det er skrald. Det sagde man også om de dejlige mor, men jeg gik i land på hende alligevel. Hallo? Det er til dig, daddy. Super pig. Det er altså ikke spurgt sjovt. Ham jo Ryan Gosling, han var sgu lidt af en cookie. Hvad så? Jeg synes, tidsmand. Du har citeret dit pik. Bordil. Jeg styrer alt. Fortæl brutter min syg. Vi behøver mere end være sådan. Så vi ikke sætte båden til båden. Stop, Sanna. Det er ikke min skyld, at jeres onkel var talt forladt. Jeg vil gerne have en nu. Ja, nu så...
Point of no return. Boy. Lol. Jeg herkner af på tuden. Der er fucking luder. Bede. Luk flammen. Bævse. Så jeg for helvede ikke den flyvende tallerken. Vi omringer aliens. Lykkelig. Ja, det er så virkelig tisse. Sådan skal dø. Wow. Det var smukt. Magnolie. Nej. Tak, det er orden. Prøv, jeg regner med, når du tager den med Megamind, at referencerne, de er i orden. Der er moments i den her. Okay, fra starten. Er du klar? Ja, jeg er så klar. 3, 2, 1, nu. Konrad er mit navn. Sulpik. Er jeg ikke bare en faggot? Wow, yeah. Nu er Jonna vendt tilbage. Sikke en parody. Let's go. Hvad? Fucking shit, han er skræmt for pokker. Gør noget slemt hurtigt. Shit. Ideen var ellers fantastisk. Jeg håber virkelig at slå mig i ansigtet. Helt sikkert. Haha. Ja, super. Hvad er det? Er det skæld? Nej, det er en krumme. Fra en kage. Det er jo en blå mand. Du er bare så kær. Jeg er farlig som en mis. I skal ikke høre på ham. Fy, du skal skamme dig. Jeg prøver at høre dig selv. Det her, det er dig. Fy, altså mis. Jeg kan ikke redde min kælling, kæreste. Ha? Nej. Den blå mand havde ret. Du er en kælling. Det kan du falde på sådan en bitch. Jeg ved ikke, begge to er godt, at du er mega gay. Blå mand har en kæmpe crush på dig. Jeg er bare så let distraheret. Hvad siger du? Jeg siger, du bliver meget let distraheret. Jeg taler til dit blå svin. Nej. Det er ikke noget helt særligt. Jeg er bare så lækker. Jeg prøver lige at overveje, hvor højlydt den var. Undskyld, hvad sagde du? Jeg hørte ikke efter. Sådan er det at være ultra sej. Prøv lige at se, jeg har overtaget hele byen. Og Emme slaver. Slave nummer 1. Det har altså ikke. Det fanger jeg slet ikke. Skræmmende. Ej, Didi! Det er dig selv, din so. Der fik jeg dig. Hvad betyder det, Aditi? Hey, gusne. Kælling. Du er sådan en skød, og du er en luder. Det er sgu da dem, der står nede på strøget og tager imod penge for sex. Penge for sex? Jeg gør det gratis. Konrad. Nå, det var da virkelig undskyld. Jeg håber ikke, jeg var der bange. Bange er jeg, for jeg har nemlig spist æg og bacon. Jeg tror ikke, at min brunch kan redde dig. Men æg og baby er nemlig livret. Derfor er dine kugler deskareret. Æg bacon. Fuck dit æg og bacon. Du skal aldeles ikke disse mit æg og bacon. Kan du ikke bare se æg og bacon er lækkert? Nope. Okay, jeg skal nok sige det. Æg og bacon er lækkert. Det er et helt job, det her jo. Det er jo voice actor jo. Wow. Kender man andet godt? Altså Guardians of the Galaxy, den er sjov.
En af hans nyere. Galaxens bedste venner. Åh, Er det ikke det? den starter allerede. Den kan jeg faktisk ikke helt huske, den her. Heller ikke. Jeg tror ikke, jeg har set den. Nu bliver det spændende. Det bliver ekstra spændende. Jeg håber ikke, de snakker så langsomt. Let's get into it. 3, 2, 1 og nu. Drømmer de tænker dig før? Hey! Er det Trine Dyrholm? Hey! Jeg taler til dig, din forvoksede smølf. Du er langt fra at være det til at danse. Måneskin! Du er en forfærdelig pølse. Jeg! I'm back. Måneskin. Dagens møsne. Sulagar, this movie was but fucked by... Fjerne din grønne ko. Wow, hey, hvad sker der dog? Du skal kraften ikke bande. Luk dog røven. Du ender med at blive roadkill ligesom din klamme kælling af en mor. Ja. Jesus, hey, hold op. Hold lige op med at skyde nogen, okay? Hvis du vil have det, så gerne et lille kys. Et lille pussenusse-kys. Ad. Hvis du kysser mig, så ender jeg garanteret med at få herpes. Alle ved, at herpes er en myte. Du er garanteret fyldt med SARS. Og Ebola. Du er kraftet med ulækker. Måske du ville hjælpe, hvis du holdt op med at galaksens største luder. Se det der, du taler. Wow, så grimt. Fuck Billy. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal stille op med jer. Du er lige blevet kaldt galaksens største luder. Ja, en lille fucking behåret gnom. Du kan selv være en behåret gnom. Wow. Er det ikke bare hysterisk? Alle her er plus, undtagen også 3. Vores alarm. Hvor går jeg fuldstændig amok. Der er vist uler i mosen eller noget. Kan jeg også lukke det? Nej. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Rock og roll, kæding. Du skulle ikke vide, hvorfor bliver jagtet, som om vi er en jøde under verdenskrig. Kom on, sæt noget fedt på, jeg kan slå folk hjælp til. Jo, jeg taler til dig, søde. Tag det roligt. Hvad fanden har du gjort, Rocket? For katten, så er jeg pisset en smooth på en relativ. Hvor bliver min sang af? Du hader jo min musik. Bare sæt noget på, jeg prøver jo for helvede. Det er overhovedet ikke den, jeg havde i tankerne, men... Wow. No, nej. I er simpelthen de værste. Fuck jer. Fuck det. Og fuck dig, Quill. Det her var en dårlig idé. Nej, ideen er fin. Rocket, den er intervention af hvad for at rette op på dig. Ved du hvad? Du har et kæmpe alkohol. Bare for jeg ikke. Du taler pænt og pissegrimt, og så er du en kleptomiav. Alkohol stjæler ting, selv grimt. Og det kommer jeg fra en, der har laksen. Ja, føj. Aha, føj for katten. I'm in love with this shape of you. Tak. Tak for komplimentet. Henvendelse nok ikke til dig. Det var tydeligvis mig, han mente. Jeg er den smukkeste, også 5. Nej, du er bagerste køen. Jeg er ikke den rotte, hvis intervention er, vi er til lige nu. Og du kan ikke beslutte dig for, om du har lyst til at sidde og stå. Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Du har røget sporet. Du har røget sporet. Ja, hej. Okay. Og lige vise mand engang sagde, når mennesker ser æbler, så tænker de ananas. What? Verdens bedste citat er hvad? Det er korrekt, den der. Hvis visse støder skulle have været fuldstændig skudt i bæret. Ahahaha, jeg ved altså, fuck dig, Quill. Du, Rocket, hvad tænker du på?
Død og ødelæggelse over alle nationalsocialister. Wow. Jeg elsker, når du selv bliver overrasket over, hvad de begynder at sige. Hej? Wow. Hold op. Into the New Universe. Jeg skal helt tænke her. Er Harry Potter's ikke gode? Jo, hvilken af dem? Ja, det var et bedre... der var mange. Der er sådan, har flest afspilninger. Sådan. Er det... Harry Potter og alt godt fra havet. Det var ikke den. Så skal der. Og alt godt fra havet. Men, sådan der. Okay. Wow. Du siger start. Okay. Jeg tror lige, jeg skal kunne høre, hvad jeg selv siger. Sådan. Okay, ja. Nu er vi der. 3, 2, 1. Nu. Flyt dig for helvede. Mor, far. Hvor fanden er mine gaver henne? Jeg vil have mine fucking gaver. Du er så fin. Harry, giv mig lige noget bacon for min lille baconkris. Du er bare så buttet. Well, give me the dirty pig. Undskyld, onkel. Surprise. Hvad fuck er det? Din børneopsparing. Du ligner en røv, der er træt af at skide. For alle fede børn er en stjerne. Jeg er fucking stjerne. Selvfølgelig er det min skat. Du er den smukkeste stjerne af dem af alle. Briller, det kan vi altså ikke have her på Hogwarts. Alle, som har briller på, bides venligst forlade, tage dem af, for det her rum er magisk forsejlet. Både til højre og i magisk og venstre er det en magisk forsejling. Så bides venligt, Harry. Du stopper bare klor, og der tager dine briller af, din bebrillede svin. Du skulle nødig gå hen og blive blind. Mit Gryffindor-outfit, mit værelse, mit magiske liv. Her sidder jeg for mig selv. Ægler min ule, Hedvig. Hun indrærer mig. Den lille skank. Skank, jeg ville jo gerne være noget helt særligt. Daggry. Hvis du gossip girl i aften. Det var en hæsblæsende episode. Det blev godt nok talt gossip. Stephanie, hvad snakker du om, mand? Du skal ikke afsløre plottet for mig, når jeg ikke er fuldt med. Du kan da bare lære at se dem. Kom nu, Ron, din skidesprælle. Vi kommer for sent til timen. Fuck. Han lugter af kattepis. Jeg mente kattemisse. Hvordan skal der lugte en oralhul? Det her er ikke første gang, I to kommer for sent til mine timer. Jeg fortæller jer, at hvis det fortsætter, så plukker jeg øjnene ud af skallen på jer og fodrer dem til Fressnape. Og så er der ikke noget hjælp at hente for hverken mig, Dumbledore, Hagrid eller Hermione. Booty, patter. Sex, jeg sidder og lyst til dreng og sige. Det var Philip. Han arbejder faktisk på en udløsningsbesværgelse. Det røg helt op i loftet. Okay, Harry Potter er den nye fjende. Okay. Skal du bare. Oh my god. Du er hurtig om der. Er du klar? Overhovedet ikke. Og den nye fjende. Ja. For er den her ikke. Ved. Der. Jeg er blind. Det er fint. Nu er jeg klar. Er du klar? Jeg er så klar. Jeg føler klar. 3, 2, 1 og nu.
Der er en kat i kælderen! Der er en kat i kælderen! Jeg synes bare, jeg skulle vide det. Stilhed! Det er kraftedeme bare en kat. Viser mig. Ingen problemer her. Vi har absolut ingen planer om, at katten spiser jer. Overhovedet ingen planer. Ingen grund til bekymring. Slam. Ja. Flygt fra katten. Så i hovedet, hvor stor den var. Den kunne have slugt os i en mundfuld. Altså, Ron, jeg var lige på par at sige, så en lille... Altså, ikke kan slå os alle tre med en mundfuld. Du lyver! Ron, nu må jeg være ærlig med dig. Der er større chance for, at katten vil komme hen og sluge din tryllestav. Kend din plads. Du holder bare din kæft, din bebrillede af nar. Du ved så simpelthen ikke, hvad jeg snakker om her. Det er en kat. Forstået? En kat. Det er en æder ikke folk. Men det sagt, siger jeg godnat. Slam. Jeg stoler stadig ikke på den kattemiser. Jeg har spist nogle næbdyr i dag. Jeg synes lige, jeg ville dele med jer. Tag dig sammen, Hagrid. Vi skal ud og fange en kat. En missekat. Skal vi på kattejagt? Jeg elsker katte. Jeg synes, katte er søde. Jeg kan godt lide katte med pels. De er bløde. Den her kat. Der er en led motherfucker. Missekat. Høj. Ja. Den var meget bedre. Der var ikke lige de der... Nej, der er ikke det samme slag i. Jeg stemmer stadig for The Quality Time with the Old Dad teaser, question mark. Som så kører op til den nyeste, eller okay, den nyeste, han har lavet, det er for 4 år siden. Okay, den har jeg her. Okay. Er vi klar? 3, 2, 1 og nu. Jeg vil have chokoladekage. Hvor mange gange skal jeg sige det, jeg ikke har fucking chokoladekage? Du kan få jordbæris. Jeg gider ikke have jordbæris. Det er det eneste, jeg har. Hvad har du gang i? Du prøver seriøst at pisse mig af. Fuck! Shit! Holy shit! Du kunne have provoceret mig. Play with me. Dream Daddy. Wow. I love you, daddy. Og jeg elsker dig, min søn. Men det The One. Det var teaseren. Hvad hedder den anden? Into the New York-verse. Oh ja. Yeah. 2 år senere. 3, 2, 1 og nu. New York præsenterer Into the New York verse. Hey, Jon, prepare yourself for the rubber band and X-Factor. Lose control for the rubber band. Ja. I ved godt, det lyder forfærdeligt, ikke? Damn. Du taler som et svin, dit svin.
Jeg synger stadigvæk så meget fed birketræ, så godt bag. Fuck you. Hey, du har da bare træsaften for dig selv. Damn. Hvad kan dit humor stinke? Min humor stinker det lidt stik. Det er bare dig, der lugter af tis. Jeg bliver nødt til at give Rocky Rabbit. Du stinker faktisk lidt af pis. I need to take a shit. Ja, Drax. Du kan lige våge på at skide mig i forbandet rumraket for hver sekund, der går. Dør lidt indeni. Jeg mener det, Quill. Wow. Jeg har fået en ny superkraft. Vil du se? Her, du skal bare lige stikke stille. Du har virkelig fået stor gok i kokosnøden. Hvad fuck? Er du dø? Jeg har min daddy. Bitches! Onkel Dumbledore Harry bruger Viagra. Tror ikke. Jeg mener virkelig, at Troen kan flytte bjerge. Men jeg har set, hvad Tror kan gøre ved et par skyskraber. Skraber? Jeg er helt sikkert på, hvad han snakker om. Gætter på 9/11. Der fortæller jeg en lille hemmelighed. Pik. Jeg vil have opmærksomhed. Klap i! Prøv mig nej. Hvorfor, Ronald? Hvorfor? Er det på medicin? Han ved ikke, hvad han siger. Selvfølgelig. Nej. Det kan også være godt det samme. Nu skal jeg til fredagsbar og møde nogle søde drenge. Sut en diller. Jeg glemte jo næsten. Fortæller jeg min store skygge hemmelighed. Hvad? At du er en faggot? Fuck, jeg er gadesmart. Mit navn er Miles Morales, og jeg i byen er kendt som... Hvad så, Johan? Hvad så det faktisk kusse? Johan! Nyder du synet? Der fik jeg det nok, hva'? Ikke lige så meget, som din mor fik mig i går. De dumme svin. Johan! Kvalitetstest! Måde, hvem du er. Den var på... fucking shit. Den var positiv! Hey. Bliv der, din vilde Pokémon. Det der er ikke en Pokémon. Pikachu. Han stinker af lumpen pis. Jeg er røvsulten. Giv mig nu bare en bid af den handicappede ananas. Måske gerne have at dør af sult. Du får ikke en skid. Selvfølgelig gør det det. Behøver det virkelig være sådan en lyseslukker? Lyseslukker. Kælling er måske mere passende. Giv nu bare en bid af den fucking luder. Jeg ved du lige hvad. Jeg er sindssygt sej. Og du er ordentligt tøs. Hulk er jo en tøsedreng. Meget mere sej. Mille dealer. Mega dealer. Lille bitte nok hen. Oh. You want a good girl, but you need the bad pussy. Martin Chickebrand. Det kunne betyde lidt brandy. Ja! Jeg elsker brandy. Min lille panateklipper skal have så lidt. Husk du, det er dig, der kører, så drej det ikke så meget. Jeg er lige blevet skilt. Det var på tide. Har du så ny en mand i sigte? Det har jeg. Han er pejlet på. Okay. Jamen, du er fucking grim. Kom, her. Bare så noget tæt på. Nå. Jamen, du er en fræk bebrændet Shut up. Shut the fuck up. Fortæl dig. Shut. Hvordan er du blevet så fed? Bagvenner, du har mig ikke i slip. Jeg mener det, Quill. Quill, det er særligt godt lige nu. Stif, snif. Brax, du er så fucking ubehagelig. Damn. Det lader til, at Drax' syge brutter og tiltrækker rumpirater. Pæk. Wow. Hold op. Det er virkelig...
Wow. Ja. Yes, mand. Så lavede du endnu en gang en af de videoer i New York. Bliv ved med det, udråbstegn. Havde ikke regnet med at se næste video, der var 9 år siden. New York. Fuck. Det er over lang tid at lave dem. Lavede dem. Ja, men han er død. Han kommer ikke tilbage. Jeg ved faktisk ikke, hvad han laver. Jo, er på Facebook. Det kan lige vente. What? Nu skal jeg vælge, hvem det er. Ha? 2019. Jeg har fundet hans Facebook. 7 uger siden. Please! Kom tilbage, Jorden. Du var svært bare for 4 år siden. Hvad skete der? Vi savner dig. Her griner en video. Du kan måske bare sige farvel. Jeg går stadig og venter spændt på de videoer. Ja. Yeah. Med ham. Som I alle sammen nok godt ved, så ligger New York jo ikke særlig mange parodier ud om året. Nej. Faktisk flere år skal der til, før der kommer et nyt. Der er en video, han har lagt op på hans Facebook. Fra 2019. Et nyt produkt. Og det er jo dødkedeligt et eller andet sted. Derfor så tænker jeg lidt, at jeg næsten 4 år siden. Jeg kan tilbyde et potentielt plaster på såret til alle jer derude. Plaster på såret. Jeg har en Instagram, som I har mulighed for at følge, hvis I har lyst til det. I får nok ikke så meget New York ud af det, men I får til gengæld galningen bag rattet. Det er mig, manden bag New York. Så hvis det kunne være, så har I mulighed for at følge mig der. mph.h. Det ikke at det er særlig meget, i hvert fald ikke endnu, men det kunne det eventuelt blive. Og jeg synes løjer i junglen. Jeg vil gerne give jer et eller andet. Jeg vil gerne give jer noget mere, specielt også nu, hvor min nyeste video har været så stor en succes. Det gør mig utrolig meget glad. Varmer dejligt meget mere. Nu må I endelig tro mig sådan, men nu får du også bare til at følge dig på et eller andet medie, og så viser det sig bare, at du er totalt inaktiv. Hænger rør, skidesbrænder, ødipus, hover, unge, Altså, er det et problem? Man. Han kommer ikke tilbage. He's gone. He's gone for det er synd. Nå, det er 2021 sidste gang jeg så noget frem. Okay, så må vi ja. What? Han kan spille klaver? Eller? Okay, videoen er ingen lyd. Det er sådan lidt trist. Måske kan han ikke spille klaver alligevel. Ej. Hvorfor er han også vokset op og blevet et normalt menneske? Han har spillet Pokémon Go! Oh shit. Men det forsvandt fra billederne. Nu har Julius lige skrevet igen. Ja. Han skrev, skal jeg lige vise dig mit vejr i CS? Skriver han, lad mig lige joine. Come on now. Markus. William er på. Så skriver jeg bare, hallo, spørgsmålstegn. Hvem er det? Det er bare totalt... Jeg forstår dem ikke. Forstår ikke hvem? Dem. Jeg tror, de kan ikke tage en hentydning. Lad mig være. Kender jeg dig? Hvem er du? Hvad kender jeg dig for? Hvordan har du en snap? Hvordan? Jesus Christ. Jesus Prøv, jeg toiletter den lige, og så må du lige underholde dig selv. Jeg ved ikke lige, hvad du har tænkt dig, men hold lige ud, okay? Sådan. Mange tak. Well.
Alle sammen, at vi har været på stranden og svedt, så mig og Patrick, vi kan lige så godt spare på vandet, og så gå i bad sammen. Skal vi det? Jeg skal jo lige i bad, fordi jeg har været på stranden hele dagen, og jeg har meget sol, og jeg har svedt, så skal jeg i bad, og det er jo fælles for os alle sammen, at vi har været på stranden og svedt, så mig og Patrick. I to my left fucking arm. Fire aspect and not back. So if I were you, Gift wrapping as a pro gift wrapper. This curve. What? Sidder du bare på TikTok? Choice of Ja. Skal lige se, hvad du har sendt. Vandrefugle. Hvorfor det var det? Jeg har lavet en kebab. Nej, en kebab. Jeg har set så mange af dem der. Ja, den her. Vandreruter. Indvandrerruter. Og så er der bare et billede af Europa. Jeg siger dig. Ej, der er en mere. Smukt. Ja, den her må du også godt lige se. Den føler jeg mig også helt stolt over at finde. Hold da. choice. Ja. Hele liv med den gamle. Tyv. Ej, det er smukt at se på. Billy blev mand bestrålet. Wow. Jeg er sådan helt... Jeg er blevet rørt. Han har været grunden til, at jeg er, som jeg er, tror jeg. Hvem? New York, mand. Nå. Ja. Uden ham. Oh my var jeg så- fucking god. Hvorfor har så nogen her overhovedet adgang til en telefon? Nej, det skræmmer mig. Hold op. Du skal se den færdig. What? Nej. Jeg glæder mig helt nu. Bum, bum, bum. Nu
tænker jeg i hvert fald i Instagram Reels, jeg så. Mm. Det er sådan nogle gode nogen, jeg sendte. Wow. Der er en klovn. Nej. Nej. What? Hvad gjorde det? God, svagt. TikTok, det kan være noget. Jeg er døende. Jeg tror, det er måske nu, jeg skulle sådan ret meget gå. Mm. Så jeg skal op om 6 timer.